Hej smukke mennesker. Jeg hedder Freja, og jeg er kvinden bag Freja Rosalina Heartful Vision. Jeg har lavet en lille video her til dig i dag, som kommer til at handle om dagsenergierne. Jeg har ikke skrevet noget i dag, så i stedet for så får du den her lille video. Og i løbet af videoen, så kommer der også en lille smule healing. Så hvis du ikke vil have healingen, så kan du bare sige nej tak, fordi jeg koder den sådan, så at du bare kan springe fra, hvis du ikke har lyst alligevel. Nå, men lidt her om dagsenergien i dag. Nogle af jer har måske mærket, at den føles sådan en lille smule tung. En lille smule tung energi, lidt ligesom om, at man går lidt rundt i mudder. Sådan en tung mudder, der gør, at man er nødt til at gå lidt langsomt. Og det er sådan sådan en tunghed, som gør, at der ligger altså stadig noget hernede i det ubevidste, som rigtig gerne vil op til overfladen, sådan så du kan få set på, hvad delen af det her det handler om, og så du kan få nogle nye indsigter og nogle nye erkendelser, så du kan komme et skridt videre. Og jeg har talt om længe, at året går først sådan for alvor i gang i marts. Og selvfølgelig er det jo allerede i gang nu, så det er ikke sådan, at så står vi fuldstændig stille frem til marts. Sådan er det selvfølgelig ikke. Men der vil være den her følelse af, at vi lige skal vende os til alt det nye. Og vi også lige skal sådan komme os over alt det, vi har opnået sidste år. Der er mange ting, der stadig ikke helt er landet. Og vi skal også huske på, at det er en 9-års cyklus, vi er gået i gang med, så det er jo ikke bare sådan, det er ikke bare kun lige et nyt år, det er faktisk også en hel cyklus på 9 år, vi starter her nu. Men nede under alt det her, lidt tunge mudder, sådan den her energi i dag, der sådan inviterer lidt til at egentlig bare slappe lidt af og tage det med ro, stille og roligt, lige komme ned i tempo. Så ligger der også den her vågne bevidsthed og den her gnist. Der ligger sådan en... man kan lige mærke sådan, at lige der nedenunder, der ligger passionen, og der ligger gnisten, og der ligger lysten, og der ligger alt det der lækre, som vi alle sammen nyder så godt af. Og i hvert fald, når det ikke er der, så kan vi i hvert fald virkelig mærke, at vi savner nydelsen, og vi savner gnisten og passionen og lysten til at simpelthen bare være i live. Det er ikke det, jeg vil snakke så meget om i dag, lige med gnisten og passionen og lysten. Men det kommer jeg til at snakke meget mere om her, om ikke så længe. Men i dag altså, der handler det altså om det her med, at vi fortsat bare er nede i tempo. Så jeg sætter lige en lille healing i gang. Og som sagt, hvis du ikke ønsker den, så kan du altid bare sige nej tak. Men sæt dig lige godt til rette. Og lige sæt dig et sted, hvor du kan sidde rigtig dejligt og behageligt. Så lukker jeg lige øjnene en gang, og så sætter jeg den lige i gang. Ja. Og det den her healing vil støtte dig i. Den vil støtte dig i at kunne mærke dig selv. Fordi for at kunne komme ind til den der lækre gnist og passion, så skal du kunne mærke dig selv. Og det kan være en af de største udfordringer, især hvis vi flygter ud i vores tanker, og ud i vores drømme, og ud i universet og op i alt det spirituelle. Så spiritualiteten er jo ikke en dårlig ting, men spiritualiteten skal være en integreret del af dig. Så jo mere du har dine fødder solidt plantet i jorden, så det kan du lige mærke nu her, og lige mærke dine fødder, hvilke
Hvilken fod mærker du bedst? Og så, som sagt, jo mere du mærker dine fødder, jo mere forbundet du er med dig, jo mere forbundet vil du altså også være med universet. Så det der med at søge opad, inden du har søgt nedad, det betaler sig ikke rigtig i længden, fordi hvis du kun søger opad, så kan du nok få fat i dine visioner og dine drømme og mærke alt det her lækre og forsvinde i virkeligheden fra alt det, som betyder noget. Men hvis du også gerne vil have manifesteret alle de her visioner og drømme, som du går og har, så er du altså også nødt til at have noget at manifestere det med. Og det er altså kroppen, det fysiske, som du skal gøre det med. Det kan du ikke bare ved at sende en tanke ud. Det kommer det altså ikke til at ske af. Den eneste måde, det kommer til at ske, det er altså ved, at du selv gør det. Og det er jo noget af alt det her... rigtig mange af de her bøger handler om med at manifestere dine drømme og loven om tiltrækning og alle de her ting. Og det er jo heller ikke forkert. Det er ikke forkert, det de skriver. Overhovedet ikke. Og jeg har bestemt ikke læst alle de bøger, så jeg skal ikke kunne udtale mig om dem alle sammen. Men noget af det, der ligesom er med det her, det er, at man lige glemmer den sidste del, som er dit ansvar. Din del i det. Det du kan gøre. Så uden at du selv er med i alt det her i dit liv, så sker der altså nul og nat og niks. Så i dag kan det godt være, at energien den er sådan lidt tung og ned i tempo og lidt mudder, og der er måske en lille knast, der skal ses på. Men i stedet for at fise op i universet og ud i dine drømme og håbe og drømme og alt det her, så træk lige dig selv tilbage her til virkeligheden. Kom ned i dine fødder. Træk vejret dybt. Og så bare tillad dig selv at mærke. Lige sidde her en stund og bare virkelig mærke dig. Fordi ved at drømme og drømme dig væk fra alt det, som er, og også det, som er ubehageligt, det forsvinder det altså ikke af. Faktisk kan det være, at det kun bliver meget værre, fordi at den der grimme lugt, den faktisk, hvis du ikke vasker den ren, jamen så er det jo ikke fordi, at den grimme lugt forsvinder, så bliver den jo sådan set kun meget værre, ikke? Så du kan lige så godt få det set i øjnene, acceptere det som det er, mærke det, og så må du tage den derfra. Fordi den eneste måde, du kan realisere din drømme, det er ved at være her, tage dit ansvar og lande i dig. Så det var det, jeg havde at sige i dag. Energien i dag er altså en lille smule tung. Den inviterer dig til at komme ned i dybden. Man kan sige, det er også den 17. i dag, og vi er i år 2017. Så energien inviterer lidt til at få ryddet op, sådan så du for alvor kan komme i gang med dit liv. Og gå din vej. Altså, ikke gå din vej, men gå på den vej, som er din. Og det der med egentlig at sige, at komme rigtig i gang, det er jo egentlig lidt noget pjat at sige. Det jeg mener med det er jo bare, at vi skal leve, mens vi er her. Vi skal tage ansvar for at være dem, vi er. Og hvis du gerne vil nærhed og intimitet, så nytter det ikke noget at flygte op i skyerne. Så er du altså nødt til at komme ned og connecte med moder jord og connecte med dig selv. Healingen her, den vil lige vare i 10 minutter mere. Så når jeg siger farvel og tak her om lidt, så vil healingen altså lige fortsætte lidt nu. Og så vil jeg bare sige rigtig fantastisk skøn dag til dig. Og nyd det. Vi ses.